Og så er den der Kevin Mars. Og der var også topmål. Esbjerg spillet tynde. Det er altså rigtigt. De har spillet tynde Esbjerg, men det er altså også rigtig skidt spillet Esbjerg, for de har faldt den her puk her, og de misser et stensikkert udspil. Som jeg ser det, de kommer lige der netop, og så kommer de problemerne tilbage i hovedet på den. Og ingen får stillet op, og ingen får dækket op. Der er pletpasning fra Mads Christensen. Svinger den bagud, der står Mars altså. Giver en mulighed den her Panther. Mister sin stærre udligning fra Olivier Cocu efter 3,5 minut. Og optakten altså, at ja, før det her, vi kan se staven ligger der for Panther. Mister lige bladet på den, og så Cocu. Via Lionens arm, stokhandske, og så går den op i nettag. Og ikke godt nok Lionen i den her situation. Men rigtig godt for chance. Kampen. Rigtig, ja, så lige til at sige, om ikke andet godt for kampen. Det er smart, det der. Mataranta, den ligger dernede. Han er inden over stregen, tror jeg. Eller har Lander den, der er dømt mål. Esbjerg foran 2-1. Den ligger nede mellem benene på Lainonen og triller sig ind over stregen. Esbjerg er foran to mål her på 2 minutter. God lang pasning fra Andreasen. En mod en her, hvor det er Madsen. Daniel Madsen, der bliver kørt helt af. Han går 100% efter den at tage ham ud af spillet her. Og så ligger pukken altså lige under, eller ved siden af Lainonen, og der kommer en ny Esbjerg-mand ind. Ups, Daniel Madsen. Spiller nummer 90, Mathias Mataranta, du assisterer. Fremragende detalje af Mataranta. Som vi også har set masser af gange i første periode, vise kvaliteter. Her kikser han dog skud, og er lidt heldig med, at den bliver fuldt op. Og nu har vi så fået den situation, vi snakker lidt om. Nu er det Herning, der er presset. Nu er vi Herning, der skal frem og vise noget. Cocu face off. Harpo er der. Rymsja. Violeinen skal ind og tage slagsmål ind for en mål, og så er Andreas Andreasen herude. Andreasen! Det er lige netop det, de ved Esbjerg har sat spillet op herover fra venstre side over mod Andreasen, så han kan stå til den der. Og der er trafik derinde. Nej! Tæt på Rymsja. Tæt på at slå den ind med baghånden. Lovi med. Herning med 4 spillere. Esbjerg fortsat powerplay. Store chancer for 3-1 har de haft. Og igen Andreas Andreasen. Så er den der til 3-1. Tre gange får han slået Andreasen. De er slet ikke med i på den samme måde her, Herning. Det er helt klart Esbjergs anden periode indtil nu her. Fuldstændig styrer tingene. Og Leinonen ser ikke for god ud. Han ser slet ikke så skarp ud, som vi ser Leinonen ind imellem. Han har frit udsyn på den her. Og misser simpelthen pucken. Kaptajn Andreasen. Og igen lige sin egen arm, stokhandske op i nettet. Her får Esbjerg side. Stor mulighed her, Lovi. Og så er der reduceret fra Mikko Lovi. Og så er der en lille diskussion lige foran Esbjergs mål her. Hvad er det, der sker, siger de til hinanden. Og så også alt for let ud i det, der foregik her. Ja, der ligger to mænd, der springer på den samme Herning-spiller, og så kan Lovi. Vi ser lige ude, han kommer som trailer her, tredje mand ind, stille og roligt, og så op i tophjørnen. Ah,
Ah, det er en knuser for Esbjerg. Selvom de selvfølgelig fører med 3-2 her, men kunne komme ind til pausen med en 2-målsføring, er helt perfekt fra deres side. Godt sat ind af Luvi. Rasmus Pander, så er der udlignet 3-3. Ja, fremragende spillet her med Sulka. Og der er Sulka, der finder Pander. Og der ser vi hans store overblik. Fuldstændig spillet tynd. Esbjergs forsvar. Og det starter altså allerede i midtstolen, hvor Herning kommer ind i fuld fart. Og Esbjerg ikke får stillet sig op her. Og så totalt mister overblikket i forsvarszonen. Og den kan Pander ikke kikse. Rasmus! Rasmus!